Emil. Hej, jeg hedder Magnus. Jeg hedder Bubbe. Og ved du hvad vi gør? Vi løber til Euron 29. april. Løber du med? Okay, så kan jeg flere med cystisk fibrose. Hvad betyder det egentlig? Hvad er det, hvis du skal forklare det? Fordi det er jo ikke en lungebetændelse, vel? Nej, det er en lungesygdom. Det er en lungesygdom. Så... Og hvad er det, du syg i lungen? Er den for lille? Er den for stor? Nej, der er bare ekstra slim. Ekstra tyk slim. Men hvad gør det så, at man har slim i lungen? Det gør, at der faktisk sætter sig bakterier hurtigere, så du hurtigere bliver syg. Og der er nogle bakterier, som er ekstra farlige for. Søndag den 29. er der måske nogen, der løber for dig. Og fordi, hvordan har du det med det? Det er da meget rart. Så er der jo nogen, der slår. Er du frisk på at løbe? Ja, det er jeg. Skal løbe 5 km? Ja. Kan du? Ja, det kan jeg. Sej. Hvad er psoriasis? Psoriasis. Når kroppen ligesom prøver at ødelægge det. Det er jo også sindssygt, at kroppen prøver at ødelægge noget. Den også selv prøver at reparere. Ja, så når man er psoriasis, så har man sår ude. Hvad er det ubehageligste ved at være psoriasis? Hvordan føler du det værste? Hvornår er det værste for dig? Hvis man skal steder hen, og folk begynder at kigge på en, fordi jeg har rigtig mange røde pletter. Så for eksempel, hvis jeg skal svømme hen, sådan noget, så er der mange, der kigger på og tænker, hvad er det, jeg har på kroppen. Hvad så, når man normalt er, som du er psoriasis-patient, løber man så? Du kan have problemer ved at løbe, men det er ikke alt, der får. Og du har ikke nogen problemer? Nej. Men må jeg lige høre, hvad vi skal jo løbe sammen? Ja. Og vi løber 5 km. Ja. Kan du have kommet først? Arh, det gælder bare om at have det sjovt, når man løber og komme igennem det. Er du enig i det? Ja. Selvfølgelig, eller det spurgte jeg. Vi skal nok føle sig, for det gælder ikke om at komme først. Det er lige præcis det. Det er jeg glad for. Jeg går i træning. Cool. Tak for det. Kan vi se det?